Vi har lavet nogle små videoer til dig, der står og skal til køreprøve, sådan så du er god til at kan lave kontrol af bilen til køreprøve. Det allerførste vi gør, det er, at vi skal lige åbne motorhjelmen, og det gør vi inde i bilen. Hernede sidder der et lille håndtag, som vi vipper. Der er 2 sikkerhedslåse på kølerhjelmen. Her var den første. Herinde sidder der et lille håndtag, man skal vippe til siden, mens man løfter låget. Og så er det bare med at holde fast, mens vi sætter den i spænd. Den med det blå låg, sprinklervæske. Der skal være nok på til køreturen. Den må vi gerne selv fylde op. Den med det sorte låg, kølervæske, skal være imellem minimum og maksimum. Kølervæsken bliver varm, når man kører. Derfor skal man ikke åbne låget, når motoren er varm. Her tjekker jeg motorolie, og skal jeg fylde olie på, så er det under det her dæksel. Men man hiver pinden op, og når du har hævet den op, lægger du den ned. Så skal oliestanden være imellem fuld og lav, maksimum og minimum. Når du har været ude at køre, skal du tage pinden op, tørre den af med et stykke papir, ned og op igen et par gange. Men ellers tjek det om morgenen, inden du kører. Bremsevæskebeholderen herover, der har du et maksimummærk og et minimummærk, og der skal væskestanden være imellem. Det må du ikke selv gøre noget ved. Det er noget, dit værksted skal gøre. Og ellers så skal motoren være pæn og ren og uden tilsøling af olie. Det var det, vi skulle tjekke under motorhjelmen.